du ser sådan noget boksning som det i dag, hvordan vil du sammenligne det med dengang du boksede? Det var ikke lige sådan, der var gået en omgang. Men de folk, jeg boksede dengang. Hvorfor ikke? De kan ikke bokse. Hvad er det, de mangler? De mangler teknik, pølser. Ja. Og tænke sig om. Okay. Og parader. Ja. Det hænger helt ved nødderne af dem jo. Ser du nogen fremtid for bokserne på den her måde? Det er sidegadebokser. De er ikke op og de er ikke op og... Der er nogle mennesker, jeg har skældt mig ud mange gange. Ja. Som smyger har jeg skældt ud mange gange. Ja. Men han opdragede sine bokser til at slå ligestød og banestød. Ja. Det ser vi ikke her.